Hej hej, mit navn er Brian, du lander på Den Danske Brunebærse, min kanal, velkommen til. Det er sommer, det er sol, og der er snart det, der hedder Supernova. Og Supernova er noget, jeg støtter op omkring, så derfor så laver jeg os lige et par videoer i forhold til det. For det her det er stemmerunden, og den er snart ved at slutte, så hvis du skal nå at stemme, så, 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 så lad os være op over. Jeg tror, det er fredag klokken. 23.59, så, så lukker de, slukker de stemmerunden der. Så det er bare lige så, du er klar over det. Du kan stadigvæk nå det. Jeg vil lige ind og smide mine stemmer. Jeg har lavet lidt forarbejde hjemmefra, så lad os rulle reklamen. Sådan der. Velkommen tilbage. Jeg er simpelthen så langt, at jeg har lavet lidt hjemmearbejde øh, i forhold til Supernova. Og der, hvor man starter, det er jo som sagt, der, lige præcis. Supernova, nominering, den der, det er der du skal ind, og når du derinde, det tager, det, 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 det er ikke fordi siden ikke eksisterer, det er ikke fordi siden den mangler eller noget som helst, den er bare, det er ikke den hurtigste, men den eksisterer, og den fungerer, så har jeg tålmodighed, så, så dem der står for det, er jeg sikker på, at de er mega taknemmelige for det. Godt, jeg starter simpelthen med at sige, årets vlogger, hvem synes jeg det er, udover mig selv. Så er der en anden, jeg ser, som har et, et fornuftigt temperament inden for dansk YouTube, som jeg synes personligt er, er ganske fornuftig at stemme på. Så jeg går herop i den her, og der er den ene, det er danske brumme altså det er selvfølgelig mig selv. Jeg, jeg ved, jeg poster en del videoer i løbet af året. Det er både vlogging og det er sådan lidt for, forskellige videoer. Lad os sige så. Yes, godt. Den næste er sådan set ham hernede det er Kevin Pedersen. Så vi går lige ind til Kevin Pedersen, og så henter vi lige nogle informationer, så vi kan gøre det på den rigtige måde. Nu skal jeg lige sikre mig, at han ikke har et eller andet, der spiller her, mens, fordi jeg har ikke taget lydlapperne på. De hænger derovre. Vi tager lige og, og, gør det på den her måde. Det er simpelthen, du tager og trækker selve den markerede linje, som er din browser. Det, der står i den, det tager du simpelthen lige tryk Ctrl C på. Så går du over på nomineringssiden. Over på nomineringssiden, der siger du simpelthen, der vil... Årets vlogger, hvilket jeg tænker, det, det er Kevin Pedersen, hvis det ikke var mig selv. Og jeg stemmer ikke på mig selv i år. Så er der så årets streamer. Der tænker jeg lidt, at det er den kære Svante Brink. Han har et utroligt godt temperament i forhold til det, som, som, som jeg finder fornuftigt inden for streaming og gaming. Det er noget, jeg kan holde ud og se på. Det er ikke for højt i hastighed, det er ikke for højt i humør, det er ikke for... Han holder den jorden nær. Det kan jeg godt lide. Det samme sagde jeg også om, om den kære Kevin Pedersen og hans vlogging sidste år. Og det er det, jeg godt kan lide ved de her to personer her. Det er ikke så højt, at det er hypet helt heroppe under loftbrænden, hvor jeg bare så sidder jeg bare og tænker, stop, stop, stop. Jeg ser ikke så meget gaming, jeg ser ikke så meget vlogging, og slet ikke inden for det danske marked. Jeg er ked af at sige det, jeg er rigtig spadet til det her, så det er stort set amerikansk det, jeg ser. Det er jeg ked af. Jeg er en skov. Jeg ved det godt. Bad. Der tager vi simpelthen lige det her white to carbon her, og så, så, tager vi lige og trykker Ctrl C, og så herover på den der og streaming, sådan der, Ctrl V, sådan. Se, så har vi sådan set øh, Kevin Pedersen, og vi har Svante Brink på plads, så er det Mortens motivation. Og der tænker jeg lidt, Mortens motivation, så jeg har jeg også tænkt på, om han skulle ned under den, der hedder kreativ. Øh, Men da jeg har fundet ud af, at kreativ rummer lidt flere ting, så er jeg nødt til at putte Morten ind under en serie. Fordi jeg synes, Morten, han fortjener det her. Det, det, det gør han. Han er, han er ret effektiv til at smide ting og sager op. Mortens motivation, synes jeg, skal have den her. Så den får han lige. Så den slapper du af. Det må være en serie. Lær at slappe af. Ikke? Det må være en god serie. Så vi går her ind på Mortens motivation, og så sørger vi lige for, at lyd, den er slået fra. Det er den stadigvæk. Går jeg op i den her, og så så lige den der, og så siger jeg Ctrl-C, og så lukker jeg lige Mortens motivation ned, så jeg er sikker på, at han ikke sidder løst ud af. Godt. Og der putter jeg simpelthen ind i, se, sådan der. Jeg ved ikke rigtig, hvem jeg skal støtte op om som årets som gamer. Så der har jeg sat et spørgsmålstegn. Man kan efterlade felterne blanke, du behøver så ikke, hvis du ikke kender nogen til nogen. Så, så gå ind og stem på dem, hvor du ved, at dem her, dem kan du stemme på, fordi dem kender du. Og der ved, at de har så og så få maksimum 25.000 abonnenter. Så det har jeg gjort ved årets Gamer. Årets kollap, der har jeg heller ikke lige nogle forslag. Årets Humor. Mm, nej, så kommer vi til Kreativ. Og der var Mortens motivation jo, så heldig at vinde noget sidste år. Så han har benyttet sig. Et halvt års medlemskab af Galaxy. Det har Morten benyttet sig af. Så han har været med ind i vores chat, hvor Morten har i købet har postet en, som han synes øh, skulle have en, en vurdering. Og da jeg var inde og kigge på den her, så synes jeg faktisk, det er sindssygt sjovt. I forhold til, hvad man normalt arbejder med. Økonomi, det lyder trist, det lyder kedeligt, det er matematisk, det er helt brød. Så, så jeg tænker, øhm, hvis vi nu tager, og så siger økonomichefen, ikke? Boom. økonomichefen, så tager vi simpelthen lige det link deroppe. Jeg tager bare linket her, whopti, sådan der, og control c og så smider den her over i. Og så lukker lige den her økonomichefen. Men økonomichefen, han lavet en musikvideo, jeg tænker, det er lidt specielt, det er lidt anderledes. Det er kreativt gjort af en, som et eller andet sted har med tørre, kedelige tal, aktier og alt muligt andet at gøre. Så derfor så synes jeg helt og sikkert også, at han skal have min stemme på den her, for det synes jeg faktisk er... Øh, han, han har nogle sjove øh, spøjse, indslag og nogle ting at sige så, så, i, i den her video. Så det er ikke dårligt. Ikke dårligt. Nu kan du så se heroppe i toppen, det kan være, at jeg har gjort det anderledes. Nej, så tager du og går over på Holst Grillfest, for jeg synes, årets Supernova skal gå til Holst, for han støtter op om det, der hedder YouTube-samfundet. Og YouTube-samfundet er ikke altid nemt at befinde sig i, det er ikke altid nemt at være i, og det er slet ikke nemt at komme ind i. Det er en meget, meget ensomt <laughs> underholdning til jer, der sidder ude på den anden side. Det er meget, meget ensomt Øh, produktion. Man filmer selv, man redigerer selv, man poster selv, man reklamerer selv. Alt det her står jeg selv for. Og der er ikke rigtig nogen til at samarbejde med mig. Men mindre man er stor og sej youtuber, som nogle af de helt store, som bare har pengene i jorden og har råd til at have en redigering. Øh, en, en mand til at sidde og redigere for sig. De har øh, råd til at have en til at rende rundt og øh, holde videokameraet og sørge for, at de får nogle ordentligt stabile billeder det er bare ikke os alle sammen, der er der. Så mit bedste bud til årets Supernova, det bliver simpelthen grillfest hos Holst. Vlog 21, det er 11 måneder siden, så den kan godt nå det. Så det er det, jeg vælger at sige. Vi tager lige og smider den her på. Ctrl C og så Ctrl V. Så siger vi simpelthen lige grillfest hos Holst der. Det er det, jeg synes, der skal... Han støtter op om det. Det er godt, det er positivt. Det er det, jeg synes, der skal være plads til. Og herop så fylder jeg lige mine informationer ud, og så vender vi tilbage til, nej, jeg er ikke en robot, og så sender vi lige svaret ind. Godt, jeg er tilbage, og nej, jeg er ikke en robot. Sådan der. Og så vil jeg simpelthen gerne have lov at nominere. Det er godt være, vi skal lade dem stå blanke. Det ved jeg faktisk ikke, om det har en stor betydning. Vi satser og krydser fingre, og så trykker jeg simpelthen nominere. Something is not right. Arrow. Okay, Ja, det var noget okay. Så det vil sige, at dem her, de skal efterlades tomme. Det gør vi lige. Sådan. Godt. Og oh, nej, jeg er stadigvæk ikke robot. Så du må ikke efterlade et spørgsmålstegn eller noget som helst. Det skal bare være lige ud af landevejen. Tomme. Ingen mellemrum. Ingen ting som helst der er i. Bare lige ud landevejen. Det var simpelthen mine, mine bud på, hvem jeg synes, der skulle nomineres i de forskellige kategorier. Jeg har ikke fyldt ud hele vejen ned, som du nok så. Så nej, det øh, behøves man heller ikke. en form. Lysbryd. Min navn er Brian. Det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Så skal jeg lige finde den der. Jeg altid har en tendens til at væk. Der var der. <tryk> tak for din nominering. Og det var nok kun på tide der. Tak for min nominering. Yes, det var så lidt. Og så ses vi til Supernova. Husk at købe dine billetter og alt det pjat der, hvis du skal med. Og så ses vi simpelthen nede i øh, Svendborg. Men det hele, ja, Svendborg den 27. august. Og husk, der kommer også en stemmerunde om ikke så længe. Så hold lige øje ind på deres hjemmeside og Facebook og så videre og så videre. Mit navn er Brian. Tusind tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.